Hey, goddag og god aften og hjertelig velkommen til en ny video. Nummer 360 er vi stadigvæk i gang med. Som altid er du velkommen til at kommentere undervejs her i videoen, og også selvom du ser med på et senere tidspunkt, hvor den ikke er live, så skal du selvfølgelig være velkommen. Jeg ser altid at få besked på, når der er kommentar, så fyr endelig løs. Og hvis du har brug for eller lyst til at foreslå et emne, jamen, så skriv endelig løs enden hernede under, eller også i en privat besked til mig, så skal jeg kigge på det og svare på det selvfølgelig. Du skal være hjertelig velkommen. Hernede under plejer der at komme et eller andet sted, sådan en tekst, hvor du kan trykke på for at få besked om, at nu sender jeg en video. Gør det. Du er ikke tvunget til at se den selvfølgelig, men så får du besked på det i hvert fald. Så, og i øvrigt, så ligger der jo masser af videoer nede under, 370-80 stykker efterhånden. Vi runder snart nummer 400, det var ikke så længe. Og jo før, jo flere beskeder, eller jo flere forslag I kommer med, jo hurtigere kommer vi det op, og jo bedre emner får vi jo. Fordi jeg vil jo gerne fylde på hos jer det, I har brug for at høre, eller har lyst til at høre. I dag skal det handle lidt om det her med at lave selvværd. Går hånd i hånd med skyld og en skamfølelse. Og det er min oplevelse, at rigtig mange af dem, der kommer, når vi taler om lav selvværd, de egentlig ikke tænker så meget skyld og skam. Og måske skal vi lige sådan definere, hvad skam er. I ordbogen så bliver det beskrevet som en ubehagelig følelse af ydmygelse, skyld, flovhed, fremkaldt af bevidstheden om at have gjort noget forkert eller pinligt. Og skyld, som ligger meget tæt op af, er et gammelt engelsk udtryk, rent faktisk ansvar om, som en person, en genstand eller et forhold bærer ved at være årsag eller grund til anledning af noget gået galt og udviklet sig uheldigt og kan kritiseres. Måske har du læst nogle steder, at vi skal af med skyld og skam, og at det skal hen, hvor peberet gror og så videre. Men der findes ikke noget menneske uden skyld og skam. Og det er så ikke helt rigtigt, fordi psykopater har ikke skyld og skam. Man kan sige, at det, der opvejer skyld og skam, ja, det er empati i et eller andet omfang. Og dem, psykopat har ikke, som har en diagnose af psykopati, har ikke den her empatiske evne, og føler derved heller ikke skyld og skam, når det bedriver de her uretfærdigheder mod andre mennesker. Så skyld og skam er også godt i en vis mængde, fordi når vi stikker hånden ned i kagedåsen og tager nogle penge, som ikke er vores, stjæler af kassen osv., så vil de fleste normale mennesker jo have en eller anden skyldsfølelse og måske også en skamfølelse i et eller andet omfang. Så på den måde kan man sige, at det er et moralsk, filosofisk begreb, som i virkeligheden på den måde er god at have. Med en vis balance, fordi hvis vi får for meget skamfølelse, hvis vi får for meget skyldfølelse, og skylden kan man, hvis vi forenkler lidt, kan vi hænge op på nogle handlinger, og skammen, den handler om din personlighed. Hvis vi skruer det til, hvor delen kommer det fra, hvor kommer det her dårlige selvværd, hvor kommer den her skamfølelse, og hvis nu bare holder os den og lader skylden ligge lidt ude til siden, og egentlig bruger den så meget, selvom de hænger lidt sammen osv., jamen så typisk så kommer det jo fra vores ungdom eller barndom helt nede på babystadiet, hvor vi bliver påvirket af vores forældre. Vi har ikke evnen til at føle skyld og skam eller et lavt selvværd, når vi er bitte små, er babyer 1, 2, 3 år og så videre. Men på nogle tidspunkter får vi nogle ting bliver vi rettesat, ikke os alle sammen, men de fleste af os rent faktisk bliver rettesat på en måske lidt uheldig måde. Det er ikke fordi vores forældre er dårlige, eller de vil også ikke det bedste og så videre, for det vil de jo gerne. Men så får de alligevel sat et eller andet, hvor de får trykket et eller andet ind, som gør, at jeg føler mig ikke okay. For eksempel når vi råber af vores børn, når de er små nok i hvert fald, at så oplever de i virkeligheden ikke den besked, der er der, men de hører stemmen, de opnemmer, fornemmer, hvad hedder det, den her sanser, den her vrede, der ligger bagved, ejerskaben, korrektionen. Så de hører ikke beskeden, men oplevelsen af, at jeg ikke er okay som menneske.
Og sådan tænker de ikke, fordi der er ikke noget filter, og de har ikke nogen rationel tankegang omkring det, og siger, hey mor og far, hvor har I lært det? Hvad er det for en børnenes opdragelses ABC-bog, I har læst? Fordi så er der vist nogle sider, I har sprunget over. Sådan tænker de ikke. De tager det rent ind og behandler det ikke som sådan. De reflekterer ikke over, at det kommer først langt, langt senere op, hvor de begynder at tænke over det, der bliver sagt, reflekteret, og begynder at forstå rationelt, hvad det er, der bliver sagt eller sket, eller hvis noget er forkert osv. Så derfor bliver vi påvirket, og det handler ikke om at skyde skylden på vores forældre, fordi det kan vi ikke rigtig bruge til noget lige nu, men det handler om at forstå, hvor kommer den her, det her lave selvværd fra, og hvor kommer skammen fra det her, jeg er måske i virkeligheden ikke et okay menneske, og har en eller anden skamfuld oplevelse over ikke at være god nok og tænke negativt om mig selv. Det er der skrevet masser af bøger om, og også rigtig fornuftige bøger. Jeg ved ikke, om der skrevet mange rigtig gode bøger på dansk, der er nogle enkelte osv., man kan tage fat i og læse og gå på opdagelse i det. Og det første skridt er i virkeligheden, at jeg vil også lige have det her med skam, altså man føler sig skamfuld over, hvordan man ser ud. Jeg kan ikke holde igen med at spise, jeg kan ikke, jeg er skamfuld over, at jeg finder måske de forkerte mennesker at være sammen med, at jeg er ikke god nok, jeg ikke kan leve op til nogle standarder, jeg ikke kan leve op til det her præstationssamfund, eller vi skal være så perfekte, vi skal levere 12-taller, vi må ikke lave fejl i vores opgaver osv. Og det første er ligesom at acceptere det her, det handler lidt om skam, det handler lidt om det lave selvværd, og det handler i den grad også at acceptere, at vi alle sammen laver fejl. Der er ikke nogen, der laver, altså der er fejlfri, og det er vi slet ikke i starten. Ja, der er ingen af os, der første gang, vi går ud og laver et eller andet, hvor vi laver det rigtigt, hvis vi begynder helt og alt muligt andet. Men sådan generelt, hver gang vi starter på nyt, jamen så laver vi fejl. Der er ikke noget, der hedder perfekt, og der er ikke noget, der hedder 100%. Og ligesom der er noget, der hedder, at der også prøver at blive solgt ind af det der med, jamen hvis du gør de her ting, så når dit fulde potentiale. Jamen der er aldrig nogen, der når sit fulde potentiale. Jo, et kort øjeblik måske, hvor alt lykkes i perfekthed, men vi når aldrig vores fulde potentiale. Jeg skrev her i mine stikord, at jeg har lige læst, at Caroline Wozniacki her i talen stund måtte udgå med skade, at hun ligger nummer 2 på verdensranglisten. Har hun nået sit fulde potentiale? Jamen, når man kigger på hendes spilleniveau og sådan noget, så kører det jo op og ned. Jamen, vi ved jo ikke, om hun har nået sit fulde potentiale. Men hun sætter omvendt jo også alt ind på et bræt for at ligge så højt op. Men vi ved jo ikke, om hun har nået det. Og hvis det her, hun ikke bliver tilfreds og med det, hun laver, jamen så kommer hun ikke til at kunne spille altså op til sit allerbedste nogensinde, fordi så vil hun hele tiden gå og være utilfreds. Og det man gør, når man træner sådan sportselite folk, jamen det er ikke at tænke på sit fulde potentiale, det er egentlig bare at sige, jeg vil gøre det så godt jeg kan, og jeg bliver ved med at træne, også selvom jeg ligger nummer 1 på verdensranglisten. Det går man i jagter førstepladsen, eller jeg vil være verdensmester, eller jeg vil stå øverst på skamlen osv. Men det handler ikke om det fulde potentiale, det handler om at finde de bedste måder at træne på, altså man er meget procesorienteret og ikke målfokuseret. Selvfølgelig vil man gerne, man har sagt, jeg vil gerne være verdens bedste, jeg vil gerne nå så langt jeg kan, jeg tror på det, jeg håber på det, jeg er overbevist om, at jeg kan nå rigtig langt osv., men det handler meget om processen. Og sådan er det også med os mennesker, der skal vi sige almindelige dødelige, der ikke har et eller andet potentiale til, at, eller et gen, som indeholder et eller andet ekstraordinært. Så det her med at sænke baren i virkeligheden, og være tilfreds med processen, og gøre sig umage med den, og så lade være med at tænke på det fulde potentiale, men sige, jeg gør det så godt jeg kan. Hvad gør andre, som jeg kan ikke måle mig op med, men som jeg kan låne lidt af og sige, når han gør sådan, og hun gør sådan, måske kan jeg bruge det på mig og virke det, eller så kan jeg få noget professionelt hjælp, hvis det handler om træning, eller hvis det handler om følelser, jamen så er det sådan en som mig, man skal hive fat i. Så glem om det perfekte, glem om 100%, glem om det fulde potentiale, og sige, gør det så godt, der kan, så det ikke bliver en præstation, men en procesorientering i stedet for. Og så er der nogen, der går og siger, nå, men nogen har jo svære ved det, og nogen har lidt ved det. Og hvis vi, os der har lidt svære ved det, vi går og kigger på dem, der
næsten kan knipse med fingrene, og så lykkes det lidt hurtigere og lidt bedre og bliver lidt dygtigere og så videre. Jeg skulle lære at spille saxofon en gang for en del år siden, og så så jeg jo selvfølgelig nogen, der og hørte og lyttede til nogen, som var piv gode og som var ret hurtige til at spille melodier. Det der talent, det har jeg som i slet ikke. For det første havde jeg svært ved at klappe rytmen på de rigtige steder og holde rytmen og holde tempoet. Jeg havde svært ved at læse noderne. Til gengæld fandt jeg ud af, at jeg havde faktisk temmelig godt veludviklet gehør, og at jeg kan høre tonerne, også selvom det bliver spillet på andre ting end på en saxofon, klaver og guitar osv., så har jeg rimelig let ved at høre, hvad det er for nogle toner og hvilken oktav det ligger i osv. Og her handler det jo så ikke om at blive en ny Charlie Parker eller sådan et eller andet exceptionelt godt, god musiker, men egentlig bare med at få en nydelse ud af at forsøge at lære at spille, og det her med at stå med et lækkert instrument i hånden og få en fed lyd ud af det, uden at jeg nødvendigvis skal spille en melodi, en sammenhængende melodi, som I overhovedet slet ikke. Og så kan man jo sige, nå, men jeg kunne jo også bare tage mig sammen og øve mig noget mere og så videre. Men vi er jo født forskellige, og alt det her med at bare tage sig sammen, og nogen har nemmere ved det end andre, nogen har sværere ved det end andre, nogen kan ikke bare tabe sig, og andre kan ikke bare lukke munden og lette røven og så videre, og hvor andre bare skal have en oplysning, og så gør de det og så videre. Jamen, der siger jeg, jamen, du har jo en fri vilje, du kan jo bare vælge at stoppe med at spise, du kan bare vælge med at stoppe med at ryge, du kan bare vælge med at stoppe med at gøre dit og dat og ændre dine vaner og sådan et eller andet. Og hvis vi ikke føler, at vi kan det, fordi det ser vi nogle gange på de sociale medier, og vi ser det på nogle af de her, der lover guld og grønne skove, og terapeuter og coaches og psykologer osv., at du skal bare tage dig sammen, og du, når jeg kan, så kan du også osv. Men det kan vi bare ikke alle sammen. Det er der masser af evidens og forskning bagved, der viser, at det kan vi ikke. Hvorfor kan vi så ikke det? Jamen det vi har, så gik pæren her, tror jeg. Vi har det, der hedder negativ bias. Og det vil sige, at det ligger altså i vores, det ligger dels i vores gener, og det ligger i vores det miljø, vi er opvokset i. Og negativ bias, det betyder, at vi undervurderer det positive i livet, og vi overvurderer det negative. Vi undervurderer det positive, og vi overvurderer det negative. Det ligger i vores primære hjerne. Hvorfor er det sådan? Fordi det handler om, at i gamle dage, da vi går tusinder år tilbage, da vi levede nede på savannen eller et sted i Afrika, så handlede det om overlevelse. Og jo mere opmærksom på farerne vi var, jo bedre var vi til at undgå farerne. Så det her med at være kritisk for det, der foregår omkring os, sabeltigeren og læderfuglen, og hvad fanden ved jeg, hvad der nu har været, jamen det har været det der med at se det negative. Åh nej, hvad nu hvis det går galt, så må jeg hellere passe på at beskytte mig og så videre. Så der var ikke meget plads til fest og farve, formodentlig ikke i hvert fald, og se, nej, hvor jeg glæder mig til i morgen, og nej, hvor bliver det godt at komme ud og fange og så videre. Der handler om overlevelse, og det ligger i vores gener stadigvæk. Altså det her med at vi ser nemmere det negative, det ligger i os, og vi skal anstrenge os i et eller andet omfang i hvert fald, og vi skal i hvert fald gøre en indsats for at se det positive. Er det med? Har I forstået? Så derfor har vi i virkeligheden ikke nogen fri vilje. Altså vi det ligger i vores gener, og det ligger selvfølgelig også i det miljø, vi vokser op. Hvis vi er lidt uheldige at have vokset op med nogle forældre, der måske ikke har haft de bedste vilkår selv, og ligesom måske heller ikke har været de skarpeste knive i skuffen, jamen men så er vi jo, er det jo podet ind i os fra dag 1 af, da vi kom ud af mors skød eller mave. Og selvfølgelig påvirker det, og selvfølgelig er vi ikke altid klar over det, og derfor er det ikke altid bare lige at tage sig sammen og lige lægge smøgerne, lige lægge sukkervandet og lige lægge den her negative indstilling til samfundet osv. osv. Så derfor skal vi passe på ikke at dømme. Vi skal også passe på ikke at dømme os selv, siger, jamen når hun kan og naboen kan, hvorfor kan jeg ikke så? Og så er det, man får det her skamfølelse, fordi hun har nemmere ved at tabe sig. Hun er nemmere ved at lægge cigaretterne og smøgerne og opføre sovende. Hun går i øvrigt heller ikke at råbe af sine børn og så videre i samme omfang, som jeg gør. Så det her med skyld og skam og det her dårlige lave selvværd, det kan vi ikke altid bare lige gøre noget ved. Det er ikke
bare lige vores egen skyld. Det handler meget om noget, der ligger langt tilbage i. Så det her med at lære at give slip på det her med at slå sig selv i hovedet, det er fandme vigtigt. Noget af det bedste, man kan gøre ved sig selv at starte, og som ikke er nødvendigvis nemt, men et eller andet sted skal vi jo starte, det er, hvis du selv vil arbejde med det, det er egentlig at skrive en taknemmelighedsdagbog. Og taknemmelighedsdagbog, det kan du selvfølgelig google på nettet og finde, men den korte version er, at du hver aften, og her er der kommer der lidt selvdisciplin ind i det, og siger, jamen virker det? Ja, det virker på de fleste. Der er en del studier, der viser, ikke mange, men der er en del studier, der viser det, at det her med at sætte sig ned og skrive sådan korte historier om, hvad jeg har at være taknemmelig for i løbet af dagen. Og jeg har oplevet et par stykker i min tid her, som man siger, at der er ikke noget at være taknemmelig over. Og siger, siger så, du er da stået op her til morgen, er du ikke? Men det er sgu heller ikke særlig godt, fordi måske var det bedre, at jeg bare døde, eller kastede mig ud foran et tog, eller sådan et eller andet. Okay, så er der virkelig op bakke. Heldigvis havde vedkommende et barnebarn, og siger, men hvad med det her barnebarn, dreng eller pige, det kan jeg ikke huske, men er det ikke noget? Og der fik vi så fat i noget, fordi det var vedkommende jo rigtig, rigtig glad for det her barnebarn, de oplevelser, der var, og der var noget at være taknemmelig. Men det starter jo, den her taknemmelighed handler om det mest simple. Ja, vi har rindende vand, det tager vi som selvfølge, men det er der sgu da ikke alle, der har. Så i stedet siger, ja, det er jo godt, jeg kan tage bad. Det er jo godt, jeg kan få rindende vand. Jeg kan også råde til hårshampoo en gang, men jeg kan også vælge mellem leverpostej og spegepølse i mad. Altså helt dernede starter det at skabe en ny vane. Og det er egentlig også det her, det handler om at bryde det mønster, som der allerede er, som er, skal vi bare sætte det lidt på spidsen og sige, meget negativt. Det kan også, det er forskellige grader selvfølgelig. Og alt efter, vi er jo ikke ens, nogen har lidt, og nogen har meget negativitet, og andre har sådan mellem, og så bliver det mindre og mindre over i den anden ende. Men det handler om at bryde det mønster, og noget af det kan man selvfølgelig gøre selv. Man kan prøve i hvert fald, og så er man selvfølgelig meget velkommen hertil. Men det handler om at bryde det mønster og skabe en ny vane, en ny fortælling om at sige, jeg er okay, jeg kan godt finde noget positivt, jeg har empati, jeg kan godt tænke godt om andre, jeg behøver ikke at føle skyld og skam over, at jeg ikke ligner alle de andre, at jeg ikke taber mig, at jeg ikke har tynde lår eller flotte bryster, eller hvad for fanden ved jeg. For det handler om, at man er værdifuld som person, og det er man, uanset hvor lavt det selvværd man har, uanset hvor meget skyld og skam man har, så er man fandme okay som person. Og det skal man huske hele tiden, det må man godt gentage, jeg er okay som person. Og det handler om at have det her håb og tro på, at selvfølgelig kan man gøre et eller andet, fordi det kan man. Spørgsmålet om det går hurtigt eller langsomt, det er faktisk ikke så vigtigt. Det handler om, at man rykker sig lige så stille derudad. Så kort resume. Skyld og skam er du i virkeligheden ikke selv her, eller ikke selv skyld i det i hvert fald, at have det sådan. Det ligger langt tilbage. Vi kan ikke bruge noget at pege fingre af dem, men det er noget, der er kommet af en årsag for arv og miljø. Så det er ikke din skyld, at du har det sådan. Det er heller ikke din skyld, og det handler ikke om skam, at du ikke bare kan rykke dig, eller få tynde lår, eller hvad som helst andet. Det er ikke bare at lukke munden og lette røven, det er det ikke for nogen, det er for nogle enkelte kan gøre det, men det er ikke ret mange, der virkelig bare kan gøre det, og få det resultat i morgen. Så handler det om at sige, at alle har en eller anden, altså normale mennesker har en form for skyld og skam i et vist niveau, og det er rigtig godt, for det handler om moral og etik, at vi ikke bare stikker hånden ned i kagedåsen og stjæler for andre. Så på den måde kan det være er det regulerende på et eller andet område. Men for meget skam og for meget skyld er jo, at det holder os tilbage. Og det er altså, folk, der gemmer sig, har den her skamfølelse. Jeg kan huske et eller andet sted, jeg har hørt, der kan ikke huske, hvor der er henne. Men det passer meget godt. Jo mere man gemmer sig, jo mere man som regel fyldt med den her skamfølelse. Men det er ikke nødvendigt, og det er en overbevisning, man har, og den kan altså fjernes. Dels ved at øve sig i den her taknemmelighedsdagbog, og selvfølgelig ved at få noget hjælp, og så, men et eller andet sted skal man jo starte, og det kunne være taknemmelighedsdagbogen, og bruge et par minutter hver aften på det, og lige få skrevet nogle små ting ned, hvad er det, jeg i virkeligheden er taknemmelig for, og ja, det er nu det tørre vejr, og nu skinner solen, jeg kan trække vejret, jeg har stadigvæk lidt hår på hovedet, eller hvad det nu måtte være, og det er helt banale ting, og så tag det derfra. Det var det. Jeg håber, du kunne lide det. Du må meget gerne dele nogle kommentarer. Hvad er det for nogle skyld og skamfølelser? Hvis du har sådan nogle, så skriv dem ned her. Del en af tingene er det her med at være åben.
og ligesom blotte sig, det kan nogle gange lette det her, og, for der sidder mange, og ofte hører det, jamen jeg tror, jeg er alene med det her. Og det er sådan lidt klichéagtigt, men det er det bare faktisk ikke, fordi der er rigtig mange, der synes, de sidder, at de tror, at de står alene med den her skamfølelse. Men jeg ved ikke, hvor mange der er, men der er helt vildt mange, der har den her. Så del med det, og stille det op, og fortæl, hvad du tænker om det. Og tak fordi du kiggede med, og jeg håber, vi ses en anden god gang. Og pas godt på dig selv, til vi ses igen. Ha' det godt. Hej.